fylder på foran Delas ind i den lille felt, og så har de en 2-3 muligheder udfaldet. Det er en mere forlænget over tilbage til Stolpe, der er blæller for straffe, og det kommer også der. Fløjten. Lad os se her, den bliver forlænget der. Og Bærse Stolpe. Og så... Ja, der er arm på. Arm på. Den hænger ud fra kroppen. Og så Baskim. Det kan man sige. Og det forsætlige, det består i, at han svinger med armene. Her er det Kadri. Kadri, der sætter den midt i kassen her med sit stærke venstreben, scorer sit 10. mål i sæsonen og bringer OB foran med 1-0. Nærmest afslutningen af første halvleg. De er bare lige her, og så er det faktisk tredje gang inden for kort tid, at de smider den væk. Og så en stor mulighed. Kløve! Kæmpe mulighed til Kløve! Kan han få den ind? Nej, det kan han ikke. Afslutningen bliver for svag. Den bliver fuldstændig kraftløs. På højkant igen. Så er det jul i første omgang. Og så en mulighed udefra. Det er Pryp. Ikke noget straffe. Det kan godt være, at armen er ind til kroppen, men han når det. Der er straffe. Der er straffe. Yeah. Jeg tænker ikke fra lægelig synspunkt, det var det helt rigtige at gøre, men sådan fungerede det. Brock Madsen ret vendt her. Brock Madsen inden strafferfeltet. Det er en god tur, han tager. Brock Madsen, det er glimrende af den store angriber. Jonas Bakke. Og så går den i mål! Og bliver det et selvmål, eller er det... Vi går Prip her. Ja, det rammer Harper Lund der. Ja. Efter at de bare lige forlænger den. Osun, der står han lige i forreste område. Det er ikke ham, den går efter. Den kommer alligevel til ham, får lige foden på. Og så det er Bjarke Jacobsen, og så 2-1. Til hjemmeholdet. De har vendt det her rundt på 3-4 minutter. Og det er jo dem, der er gået ind til den her halvleg med momentum. Og det her er jo lige præcis det, vi snakker om. En ordentlig gang klodermort. Du kan prøve med hjørnesparket ud af skruet. Og det er vist. Oliver Lund får en ny mulighed, Prip. Det er flade. Og det er tæt på. Ho, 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 ho. Kæmpe chance til at gå sund. Og så afslutningen her, som egentlig er ganske udmærket. Så er det slut. Og dermed altså Bo Henriksen, der tager sin anden sejr mod OB. Og dermed altså også tre gode point.